se det på storskærmen. Det er billederne, der så kommer ud over hele verden nu. Vi bliver bare ved at vinke med Dannebrog. Om et øjeblik, der kommer vores 16. Wow, nu kan vi se. Nu kommer de ind over. Se så her, mine damer og herrer. Wow! Og så kommer de selvfølgelig retur om et lille øjeblik. Det er F-16-jægerne, der lige om lidt kommer tilbage. Og så stiger de til værs, mine damer og herrer. Lodret op i 10-12 kilometer. Det er en G-påvirkning, der hedder helt vildt sindssyg. Vi vinker med flagene. Piloterne kan se jer. Kom så, venner. Op med Dannebrog. Så tager de tilløb til, kommer ind over, lige herovre omkring hovedtribunen. Vi har dem jo altså på storskærm. Hvad skulle vi dog gøre uden al den teknik? Det er militær præcision, og hvad ved jeg? Så kommer de endnu en gang, mine damer og herrer.